Je parle du rapport à la mère, à l'amour, à la mort. Je parle du rapport au père, au pire, au départ. Je parle de mes frères, de froid, de mes frères. Je parle à qui va bien, que j'appelle, à qui en a besoin, pour plus jamais être seul, même si je me fourvoie, quand un retour ce soir, après ceci que j'aurai que moi. Je parle de soir où tu te couches et tu voudrais que ce soit le dernier. Je parlais de matin où tu te lèves, tu voudrais que ça serait jamais. Je parle du mur qui se rapproche de celui qui l'ont construit. Je parle du rapport à l'espoir, à nos doutes, aux ennuis. Je parle de tout ce que l'on remplit par peu de vie, par dépendance. Je parle et sans incompris pour essayer de trouver du sens à tout ce qu'on choisit ou pas pris par l'ange. Je parle seul, je parle pour rien, je parle pour peut-être, je parle en disant j'ai rien trouvé de plus honnête. Så vil jeg oversætte teksten her, så godt jeg nu kan. Og det første, det handler om, at jeg taler om forholdet til moderen, til kærligheden og døden. Og jeg taler om mine brødre. Nej, jeg taler til faren, smerten og adskillelsen. Og jeg taler med mine brødre, kulden. Og det er det, der holder mig tilbage. Altså jeg taler, det var lidt svært den her sætning, men jeg taler med alle, der vil tale. Og med medarbejdere, der aldrig har brug for at være alene. Det var lidt svært den her sætning. Og så jeg taler om natten, når du ligger, og du ønsker, det aldrig skal være det sidste. Jeg taler om morgenen, når du vågner op, du ønsker, det aldrig vil stoppe. Den her. Og så den her var også lidt svær. Jeg taler til muren, eller til væggen, som et eller andet har lavet, konstrueret. Jeg taler om forholdet, om håbet, vores tvivl og misundelse. Jeg taler og lyder jeg taler om alt, og alt er fyldt af frygt, tomhed, afhængighed. Og så jeg taler og lyder misforstående, prøver at finde en mening i alt. Og så var det sidste også ret svært. Jeg taler kun. Jeg taler for ingenting. Jeg taler måske. Og den sidste. Jeg taler. Jeg taler, og jeg siger jeg. Men jeg fandt intet. Ja. Det var lidt svært at oversætte, men jeg prøvede det, som jeg kunne.